Og her har vi bondemanden, som er kommet til byen for første gang. Han er selv fanget i en tidsalder, der hedder 1630, og må derfor spørge til hjælp om alt. Goddag. Hvor kører lokomotiv? Lokomotiv? Altså, du mener S-tog eller sådan noget, ikke? Altså, vi er i det 21. århundrede. Ja, man kan så ikke få et lift, og der er det en traktor, hva? Traktor. Altså, det der, det er min bil. Det er en stationcar. Har I så ikke en hestevogn, der kører et sted fra? Hestevogn. Det lyder fandme gammelt. Altså, vi har busser og taxaer, hvis der er. Men det ved jeg jo ikke lige, hvad jeg er. Har du så ikke en væltepæ, der kan låne? Væltepæner. Altså, det lyder fandme også gammelt. Altså, du kan købe cykler og knaller der, hvis der er. Har du så ikke et par træsko, jeg kan få? Mine fødder bliver så beskidt her i by. Ej, det har jeg altså ikke. Men jeg har nogle fine sokker, du kan låne. Laddergassen.